Hej de Ola, og velkommen til en ny video her på kanalen. Johan og jeg. Og Johans far. Far, det er det sidste, at min far er her. Ja, vi kan altså starte bum, så min far der bare. Hvad fanden får der sket så? Vi er på Astana Arena, og vi skal da til Kazakhstan mod Danmark. Denne video, den er betalersponsoreret af Landsholdsrejse, så hvis I skal med i parken eller med til udlandet for at se Danmark, så tjek lige Landsholdsrejse ud. Der er link nederst i video, og vi har hygget os. Vi skal bare i gang med den her video. Husk at like, subscribe, hvis I allerede gør det. Så lad os se, hvad der sker. Det her, det er spændende. Jeg må ikke komme ind. Jeg er for fuld, siger de. Det er egentlig rigtigt nok, men jeg fortæller så. Jeg er simpelthen bare skør, siger de. Færdig. Kom ind alligevel. Allerede godt ved start. Jonas Lind, Damsgaard laver gode ting. Men lige 10 cm for kort. Det er tæt på. Det er tæt på. Vi er danskerne! Vi er danskerne! Vi er danskerne! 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 Alle! Kim Mæhl er tæt på, mand. Det er også offside, tror jeg. Rasmus Højlund! Rasmus Højlund! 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 Det er min dag, det der! Det ser bare nemt ud. Det ser bare nemt ud. 4-4-4-4-0 Selvfølgelig er der bare at tjekke på. Og det tager bare lang tid. Vi har ham. Vi har manden. Vi venter på, at der kommer bare kendelse. Vi går på 2-0, ikke? Samme over. Arne Hvidebæk, manden, står bare at kasse ved 2-0. Det kan jeg glæde til. Hvis det sker. Godkendt. 1-0. 1-0. Det er for langt over Damsgaard. Kan lige det en. Der er et signo. Kan lige det en. Det er ærgerligt, mand. Mathias Jensen. Tæt på, mand. Ja! Ej, hvor ser det bare nemt ud. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Det er sådan noget bunkerbold. Men Højlund, han er der. Og det er sådan, det er at være en rigtig angriber. Så står han på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Jeg siger det igen. Ham der, han er min dreng. Han er min dreng. 4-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 4
Jeg ved ikke, hvad der foregår. Jonas Vind sparkede ned på en eller anden af deres spillers hånd. De var inde i feltet, men dommeren dømmer simpelthen en frispark. Der må bare sgu godt lige steppe op, lige at give Højlund til et hat-trick. Jeg fatter ikke, hvad der sker. Frispark på kanten af feltet, bare Mathias Jensen står klar. Kom nu lige med en 3-0 scoring, så vi kan lukke den første halvleg. Mathias Jensen. Ah, lige at skidt. Højbjørn. Mathias Jensen. Indlægget kommer. Der går jeg helt over. Slå på tværs. Der er pause i SNA, og Danmark er på 2-0. Det er ikke overraskende. De kazakhstanske fans, de jubler hver gang, de har bolden på vores bane alene. Så det er sgu meget hyggeligt, bare så helt ærligt. De er meget søde.
de tror, det er en håndboldkamp, men det er meget hyggeligt alligevel. Højlund, han skal lige score en dåse til. Bare lige sådan der 3-0. Så han kan score til det her 3. Så kan vi godt tage hjem igen. Anden halvleg er i gang igen, og nu angriber de altså hele anden anden. Vi kan ikke se en skid, men vi skal nok stadig komme op på træningen. For at se, om vi kan lave en masse god stemning. Men husk, hvis I ikke allerede gør det, så skal like og subscribe. Og så glæder jeg til, at der kommer endnu en ny video. Fordi der går også ikke forfærdelig lang tid. Så skal I være klar til det. Kvælen er nede for Kazakhstan, de er sgu lidt sjove. Det er hver gang, de har bolden nede på Danmarks bane, Alex. Så jubler de, som om de har scoret. Og de skyder mål, så jubler de igen, som om de har scoret. Jeg ved ikke, at de har været tæt på endnu, men det er sgu meget søde. Der er spillet lige under en time, og stemningen igen er sgu falde lidt. Folk de er trætte, folk er fulde. Det har været den længste tur, og vi har ikke måttet drikke 2 timer nu. Vi har ikke rigtig fået noget at spise, og tidszonen den fucker en helt op, så vi har ikke rigtig sovet i 2 dage. Det er stadig en fornøjelse. Det er sgu en fornøjelse. Det er det, og det er sådan en kamp, hvor man tænker, det kommer aldrig til at ske igen. Vi skal aldrig til Kazakhstan igen. Jeg skal fandme ikke Kazakhstan, men Højlund 2 mål, han får et mere. Nu er det sagt. Men derfor er det stadig sjovt at med på away, så vi skal med på away på et tidspunkt. Tjek lige landsholdsrejse ud, der er en link øverst nede i bio. Johan og jeg er både til Finland, Nordirland, Slovenien og San Marino. Det kan godt nå. Højlund, du er så vild. Lille chip aflevering fra Jonas Vind hen over forspillerne. Så Højlund sparker den sidenettet. Til gengæld så ligner det, det er Stryger, Darami og Billing, der er på vej på banen. Spændt på, hvad de kan komme ind og tilføje. Fordi den her kamp, der virker som om den er lidt smule lukket, selvom Kazakhstan de er kommet bedre med her i anden halvleg. Jeg har haft et par og fine skud midt i målet. Så Michael han er vist grebet dem ud hver gang. I ved, jeg elsker en god stadionplatte. Det kan man ikke få hernede. Det kan man få en anden tør sandwich med mayonnaise. En eller anden klam følelse. Det er en top sandwich, det der. Tingene er billige hernede. Er det F.J. sandwich? Tingene er billige hernede, så jeg gav fra en cola, en sneakers og som sandwich, jeg gav 2.000 spillemønter hernede fra. Det svarer til 1 kron. Det svarer til 15 kroner, tror jeg, eller sådan noget. Så tager man prisen i betragtning, så er den rigtig god. Vil jeg spise den igen? Nej, det vil jeg faktisk ikke. Men jeg regner heller ikke med, at de kommer forbi, og de skal have sådan en lille stadionplatte her. Giv mig 4 af de sandwich, der er lige kraftigt med gode. Kazakhstan har en kæmpe chance. Michael står nu på stolpen, men speakeren her på stadion, hvor der er mål. Så han siger, at skulle de ikke gå ud på storskærmen og begynde at spille musik. Det er fandme sjov. Ej, hvad laver de? Kampesmark, det er Kazakhstan. Jeg ved da ikke, hvad der foregår. Nu skal Danmark skulle lige tage sig lidt sammen. Kazakhstan er kommet meget mere med i det her hjemmehalvleg. Og jeg magter ikke, at vi skal smide 2-0. Det magter jeg simpelthen ikke. Darnheim, Thibaut, hvad igen deres flag? Og som vi kan se det, det er sgu politiet, der står og holder dem. Det ser man sgu ikke i Danmark. Jeg skriver også, eller politiet lige hjælper med en lille Thibaut. Det kan vi godt have. Om du er fandme. Jeg har en dårlig mavenemmelse. A few moments later. Jeg når lige at sige det. Nu er de sgu travlt. 87 minutter spillet. 2-2. Alt andet end sejr. Det er uacceptabelt. Det er virkelig uacceptabelt. Skal vi have den scoring, mand. Kom nu, mand. Så svært er det fucking at spille mod Kazakhstan. Jeg har 2 spillere, der ikke spiller hjemme i liga. En af Kazakhstans spillere skulle lige få et gul kort, så fik han sgu lige helt til. Det er dåse nummer 2. Så han skal sgu lige en tur i bad. Skal Danmark tænke en lille score, vi er langt inde i tillægstiden. Jeg har ingen idé om, hvor lang tid der er gået, eller hvor lidt der er tilbage, og alle sådan nogle ting. Det
Kampen er slut. Han vil stadig vinde 3-2. Danmark går foran 2-0. Scorer 21 af 36. Kan vi spørge, scorer 73 af 86 af 84. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige.